Kom i gang! Lyder det ikke? Gå nedlæg, gå ned. Der er grund til, at vi har fået sådan en skolelag. Nu har jeg nedlagt ham. Lyd! Jeg skal bare se noget mere sjovt end at spise. Nu er det færdigt, ikke? De har min ting. Ja, den får du, når du er færdig. Han skal ned i jorden, han der. Så i gang, ned og riffle. De er syge. Ja, kom ned. Mere! Han har vist meget. Slå nu, mand! Har du taget 100 kroner for det, bare? Det er det! Du får 100 kroner for at trække på et slag! Kevin, du får 5 sekunder. Nu! Ja, gang dernede! I gang! Ej, han lover, vi der skal have noget at spise. Vi er meget sultne. Okay, vi holder for